Så bliver der monteret først nye kartofler. Dernæst persillesauce. Og syltede agurker. Obligatorisk. Og kronbeværket fisk. Man kunne argumentere for, at så Henning præsending her lidt hurtigt ud. Ja. Du er en dum stik, ikke? Nå, så vil jeg da benytte gaffen, når jeg er med. Nå, der var en. Vil du være min chef? Vil du være Henning præsending? I skal ikke slås om den. Jeg brugte faktisk. Jeg vil gerne bruge det. Det vil jeg meget gerne. Så er sovsen noget. Og fodringstid. Man kan se, Johan Per, han er glad for kartoflerne. Michael er glad for sovsen. Og flæsken. Det er også det, der er fantastisk ved det. Den eneste grund til, at du holder tilbage, det er, fordi du ved, det er libitum. Hey, det er libitum. Jeg ved det ikke. Får man mere flæsk? Kan man godt forhåbentlig komme og få flæsk mere? Du får da ikke flæsk. Du har en ny serviet, for den har jo da helt nippet, den der. Nå, det skal vi have ny. Nå. Kan du gerne?